torsdag er der U21 semifinal, hvor Spanien og Frankrig mødes. Jeg tror, vi kommer til at se en ekstrem hektisk kamp med masser af chancer i begge ender. Det er to hold, der har spillet rigtig flot fodbold i de foregående tre kampe, og det tror jeg også, vi kommer til at kunne se på banen. Dog tror jeg, at der er lidt mere fokus på det defensive, da det jo er en knald- eller faldkamp, og derfor tror jeg, at kampen ender uafgjort. Rigtig god kamp.